I sidste uge der lovede jeg jo at vende tilbage og fortælle lidt mere om dagligdagen hernede i Europaparlamentet, og det gør jeg så nu. I dag der vil jeg vise jer lidt om, hvad det er for nogle faciliteter, man har, når man er medlem af Europaparlamentet. Og vi kan jo bedst starte på mit kontor. Jeg står jo nu i mit forkontor, hvor normalvis så sidder der to yndige assistenter herovre. Og herude har vi så også et lille sådan bad og toilet. Og det er de prangende forhold, man har, når man er medlem af Europaparlamentet. Så har man et interiør herude, der ligner Oslofærgen, og det er selvfølgelig helt fantastisk dejligt. Herinde er mit kontor. Jeg har været så heldig at få et dejligt hjørnekontor. Jeg ved ikke, om man kan få et indtryk af det, når man sådan lige så stille og roligt drejer rundt her. Det er her, jeg sidder til dagligt, når jeg forbereder mit politiske arbejde, forbereder mine udvalgsmøder. Og det er det, vi har meget tid til at gå med her i Bruxelles. I Bruxelles, der er det eneste, vi sådan set laver, det er alt rugbrødsarbejde, det er udvalgsarbejde, det er delegations, det er forskellige interne møder med lobbyister og mange andre gode ting, for at vi så den ene gang om måneden, når vi er i Strasbourg, kan stemme det hele igennem i plenarsalen. Og det er den måde, Europaparlamentet det fungerer på. Derfor bruger vi det meste af vores tid her i Belgien, i Bruxelles. Og så er vi en gang om måneden cirka i Strasbourg. Og det er jo et sjovt rejsecirkus det her, og det er også blevet meget kritiseret. Det er ikke noget, der er ret mange hernede, der bryder sig om. Det er selvfølgelig træls til, at man skulle rejse frem og tilbage hele tiden, have to kontorer. Det tager tid, det er besværligt. Men sådan er det jo. Og når man nu er i Strasbourg, kan man lige så godt få det bedste ud af det. Strasbourg er en dejlig by. Jeg kunne anbefale, at man besøger den som turist, hvis man kan finde derned. Det er jo ikke en særlig stor by, men en meget charmerende, gammel, fransk-tysk by, som man kan besøge. Og det er faktisk derfra, min næste videohilsen, den vil blive lavet, hvor I vil have mulighed for at se lidt mere om, hvad der sker, når vi rent faktisk sidder og stemmer nede i parlamentet. Og til det skal vi selvfølgelig bruge den her. Det er min fantastiske, grønne, berømte kasse. Så den vil jeg give mig til at pakke, og så ses vi næste uge i Strasbourg.